livskern ganske alene. Kan ikke se hvorfor folk egentlig har et problem med det. Klar, det er jo ganske fint i den vante stil. Chill out med et smil, uanset hvad der hænder. Thumbs up på begge hænder, når jeg er all in i livets spil. Meget at tabe, men lige så meget at vinde. Så går videre med min satsning, inden jeg mister fatning om dagligdagens virkeligheder og febrilsk glæder. Efter grund til endnu en tur i kaninhullet, eller en tur til skyerne med Lucifer. Hvor jeg end ender mødes jeg af Lucifer. Ikke være pessimist, prøv noget nyt optimist. Ligegyldigt hvor mange chancer kommer til at miste, så tog jeg det mindste chancen.